I den her film, der vil jeg prøve at snakke lidt om vores mest stolte teglsten. I det tilfælde her, så står jeg med en edelangroberet tagsten, der hedder Tøjto, kommer fra Steffen Sten. Og det er rent faktisk skiferler, den er lavet ud af, og det er naturmaterialer, så det er faktisk en ret god sten, også i forhold til det med bæredygtighed. Selve produktionen af stenen foregår i Tyskland, men der hvor vi køber den fra deres såkaldte fjernlager, det er faktisk i Odense. Og det er en kæmpe fordel. Rigtig mange af vores kunder ligger jo i Odense eller tæt på Odense. Så skal vi bruge nogle sten, nogle ekstra sten eller noget tilbehør, så ligger den lige nede på havnen i Odense. Det er jo fantastisk. Lige nøjagtigt den her sten her, den hedder diamantsort. Og diamantsort, det er faktisk den, der er mest brugt, for den er ikke så shiny, som I kan se. Den er sådan lidt matsort i det, selvom det ikke er det, den hedder. Det hedder diamantsort. Garantien på lige nøjagtigt den her sten fra Tøjto, det er 40 års totalgaranti. Totalgaranti, det er egentlig ret godt, når vi snakker nyt tag. Det er en kæmpe fordel, at det ikke er en produktgaranti kontra totalgaranti. Totalgarantien, den gør, at man, hvis der sker noget med taget, der kommer en frostsprængning, et eller andet, så har leverandøren udgiften på at få den skiftet. Den her, den fås selvfølgelig også i mange farver. Den fås i rød og i brun, og i den her sort, og i en carbon-sort. Der er lidt mere glans, og så i en højglans faktisk. Sådan i forhold til, hvordan den ligger sådan økonomisk set, så er det faktisk en lidt billigere tagsten, end hvis man tog nogle af de andre store spillere på markedet. Så prisforskellen fra betonsten til den her teglsten, den er faktisk ikke så markant, som den kunne være. Så det er også en fordel med den her. Vi har lavet rigtig mange tage af den her, og det kommer vi også til i fremtiden, for det er en ret fed sten.